Jeg går, hvad nu vi ellers har. Og alle de her højre i mange, mange år med hinanden. Kondomerne her på Cuba, nu ved jeg ikke om det ændrer sig, men kondomerne dengang, de hed Tulip. Retning. Er det sådan, at han godt kan lide det der metallet og sådan noget, jamen så vil de prøve at sende ham i den rigtige retning der. For der er hele tiden, at der er behov for flere og flere lokalguider, fordi loven siger, at man skal arbejde med en lokalguide. Fordi at afsone i en værnepligt på et år, så har det ligesom Jose 2 års samfundstjeneste. Men vælger de ikke at aftjene deres værnepligt, så har de 3 års samfundstjeneste, før de kan få. Der findes fagforeninger på Cuba. Der er fagforeninger, men cubanerne siger selv, at fagforeningerne arbejder ikke for arbejderne, de arbejder for staten. Men det er jo ikke alle, der arbejder. Officielt, og der er ikke nogen statistik over det her, det er ikke alle ting, som staten de oplyser til folk. Jeg har nævnt det der med, at i Danmark, så mener man, man har krav på at vide alt. Og selvom det ikke er noget at vide, så har man krav på at vide, at der ikke er noget at vide. Uba. Men i sådan et mere officielle tal, som jeg kunne fat i, så ligger arbejdsløsheden på 1,1%. Og det er den arbejdsløshed, der står og venter med et håndtag og bevægelse på kørelejlet et eller andet sted. Den er gået i stå, motorhjelmen op, stopper og smider trafikken, og ellers så hjælper man det igen. Der har jeg løbet en stor flod ned igennem Pinal Rio engang. Den er blevet mindre, og den har også ændret sit løb en lille smule. Men der bliver mindre og mindre vand, så der er det rundt omkring i verden. Og det vand, der man får samlet op der, det bruger man så til at overtage vandet med. Og vi vil køre forbi, jeg ved ikke om vi har kørt forbi det, men ellers så bliver vandet over på den anden side her over til venstre side. At manden, han har skrevet under på, at det er ham, der er faren, og de bliver skilt. Så skal han betale børnepenge. Og det er børnepenge, der bliver reguleret efter hans indtægt. Så afhængig af hvilket fag han er i, og hvor meget han tjener, det er ligesom det, der afgør, hvor mange børnepenge, der skal betales til moren og barnet. Det er til at overleve. Der er ikke så stor variation i maden, men den er der. Der er ikke nogen, der dør sult på Cuba. Og har man ikke tag over hovedet og tænker at sove i, så er det fordi, at det er ens eget valg. Vi er forbi nogle forskellige citrusplantager. Vi har også nogle bananer over til højre. Og her i det område, der er der også en stor fabrik, som laver juice. Til at ris, frugter, rodfrugter, vores kartofler. Og det delte sig, hvor kontinentet er i gang. Ja, alle jordmasserne har været et samlet kontinent, det kan også godt være, at der er lige der mange jord, der er fyrt en krokodillefarm. Så findes der verdensmængde, hvis man tager en palme og skal stamme over, så er der skaldyr og oksekød, og det er simpelthen fordi, der ikke er nok til at forsyne hjemmemarkedet. Så derfor førhen var det kun i de statsejede restauranter. Nu er det blevet lovligt at have private restauranter, så skal man have en speciel licens til at sælge oksekød.
og lignede jo alle de andre byer, som vi havde kørt igennem. Prøv at se, bladene er jo til højre, jeg kan se, at de vender undersiden opad. Og så er det, når man tager afstand til dem, så kan de godt ligne hvide blomster. Derude til højre, jeg kan se, der hænger så mange også til tørre. Så tager vi lige med bundevand. Også et tobakstørre hus her til højre. Ja, så kirker det her. Det ved jeg nemlig, fordi jeg har været i byen i to nætter. Og jeg havde lige behov for ligesom at trække vejret uden gæsterne, så jeg tog på diskotek. Ja. Og nu er jeg altså i højre side, nu kan I se klippeformationerne. Der er rigtig mange grotter her, man kan udforske, hvis man er sådan halvt professionel. Og så er der en deroppe, så vi nupper lige Benito først. Ja, det er det.
Bananer. Men det mest vigtige for familien her, det er tobakken. Og det er det, at vi har gang i her. Nej, det er ikke større end en lille prik med en nål. Nej, det må du sige. Og der kommer en plante ud fra hver frø. Dem samler de jo ind fra frøkapsen, når de har skudt både blomster og noget. Men de får frø. Den lille, der siger nu, der er 61. 7.315 frø er der. Og planter ud på markerne. Manuelt. 60.000 planter. Og derude der har de dem så i 3 måneder. Så cirka 41-51 bliver planterne. I januar og februar der begynder de så at høste bladene af. Og så hænger de dem her i 3 måneder for at tørre. Indtil maj. Og så og i maj det der hvor regnsæsonen den starter. Og det de så gør det er, at de laver det, de lægger det i bunker ind, og så lægger de palmeblade over fra den royale palme. Og så er det der i en gæringsproces. 45 dage. Altså stadigvæk herinde? Herinde stadigvæk, ja. Tilsætter man noget? Nej, ikke nu, nej. Altså der bliver så fugtigt, så det... Ja, det er regnsæsonen, den starter jo. Ja, men teoretisk set på det herinde. Nej, nej, får det igennem endnu en gæringsproces. Afhængig af, hvad det skal bruges. Han siger, at de sælger 90% til staten og beholder selv 20%. Ja, ja, det er det, han siger. Det er det, han siger. Ja, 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 men det er sådan, de regner det ud. Ja, det er fornuftigt. Og jeg er matematikeren. Ja, det er det, han siger. Matematikken er den rigtig god. Det er et godt stykke, det ser ud som. Ja, men næven er det. Alt utøjet er væk. Det er det, man laver. Kufferten. Og holde dem på fugtighed måske. Ja. Jamen, der ser jeg ikke på fjernsyn. Jeg vinder den derhjemme. Jamen, er det ikke video, så? Nej, nej. Det er bare, jeg står og venter på. Nå, nej, okay. Synes, det er slut på fugtighed. Okay. Nej, det er lige en bundemandscigar. Ja. En trærotte, som hvis lugt holder rotterne væk fra hønsene alene ved sin lugt. Og de havde gjort. Der er blevet spurgt om de her trækdyr her, det har de. De har både okser og heste. Det var meget mere.
fra herover, men der er ikke rigtig nogen. Ikke rigtig nogen avocado på den der. Kakao, 3. Er det 5-6 meter højt? Så er det der. Så er det der også, Jorden. Der er flere herovre. Går direkte på stammen. Simpelt. Uden støddæmper og andet. Hvor er der noget med sævlerne? Le diré, si le dije que ella se fue porque la conoció, ahora le voy a decir la segunda. La segunda es muy fácil. Con tu mano derecha. Tu carita, Iván, tu carita. Trata de concentrarte y ciérreme los ojitos. Sí, por obligación, la respiración. Ok, det er godt at tælle til tre, og så holder den vejret, og så vil den trække vejret, og så vil den trække vejret. Sí, como querés decir, uno. Politiet under bordet, for at de ikke lige skal komme forbi. Men han er jo sådan en, der har flere penge end de andre. Så okay, hvis det bliver lagt en kuk og gemt i det, så gør de 25 års regler om, om de får en præsident, som er imod USA, og så bare lukker ned for det hele. Så det, som man har forsøgt at åbne op for nu.